vågnet. Både i Koldingklokken den er 22, det er dagen før valget. Jeg vågner på grund af, at der er nogle fucking underlige lyde udenfor. Jeg prøver lige at åbne vinduet, så I måske kan høre det. Kan I høre det? Helt intens lyd.
En eller anden udsugning et eller andet sted, eller hvad? Ja, så er det så. Hvis det er fly, så skal det gasse op. Ej, kan det ikke være fly, mand? Det er blastet ud, når det er lettere. Det er det mindre, det er mindre kæfter, både den anden vej op. Den der sidder hjemme i kælderen.